Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af min motorcykelvlog. I dagens afsnit er vi taget på Hamburg-tur med M1800-klubben, som lige nu er på vej ned igennem Tyskland til Hamburg, hvor vi så skal overnatte til i morgen. Og så går turen så over til M1800 Tyskland-klubben. Så det skal nok blive spas. Så må vi se, hvad vi kan lave dernede af narestreger. Vi skal bo på et hotel, der ligger, gåafstand fra Reeperbanen. Og så er der Hamburg Havnefest. Og det er jo en giganthavn, de har i Hamburg, så det skal nok også blive underholdende. Nu må vi sige, lige nu der går turen hen til et eller andet spisested, hvor vi skal have noget foder. Udmærket spændende tur. Vejret er... Ja, det er ikke varmt. Og det er pænt overskyet, og... Det er ikke det bedste... Jeg gav nu godt, der var noget blå himmel, og noget solskin. Det kunne være dejligt. Men det er det ikke, så... Vi må nøjes med det, der er. Så jo. Nu ser vi, hvad der kommer til at ske. Og hvor meget der kommer til at ske. Men jo, en del motorcykler M1800. Første stop på Hamburg-tur. Her i Heide. Jeg ved ikke engang, hvor fuck det er hen. Men det er jo en hollandsk kvarter i Tyskland, har jeg fået at vide. Så det her det er i hvert fald det første stop. Og her holder vi hele vejen hen. Så ja, lige en lille pause, inden vi kører videre. Der er vist noget marked og noget herovre, vi skal over og kigge på. Og så er det næste stop Hamburg og Reeperbanen. Så landede vi sgu nede ved Elben. Og nu skal vi have noget at spise. Og her ligger vi så og kører igennem Hamburgs gader. Og det er fandme ikke sjovt, det er det ikke. Jeg tror, vi har kørt omkring en 30 minutter nu. Herinde i Hamburgs gader, og det er... Jeg kunne sagtens finde noget, der var sjovere der. Trafik og folk overalt, det er utåligt. Virkelig utåligt. Det er sagde ikke sjovt. Men 5 minutter, så skal vi gerne være på hotellet. Så vi skal sove på til i morgen. Så kan jeg komme op på et bad.
Det blev sæt var godt nok varmt lige pludselig herinde i Hamburger. Frygtelig varmt. Men sådan er det jo inde i asfaltjungler jo. Og specielt i Hamburg, det er gigantbyen. Nu, vi har kørt hen i en halv time, som jeg sagde. Og vi er ikke engang inde i centrum. Det er virkelig en gigantby. Og der har vi magthalle, St. Pauli. Så ankom vi til Hamburg. Langt om længe. Og kæft, det var ren tortur at køre igennem den by her. Det havde man vel ladet. Men nu er vi endelig set på hotel. Og her skal jeg sove i nat. Og så skal vi videre til et nyt hotel i morgen. Ude ved M1800 Tysklandsklubben. Så en lille rundvisning. Faktisk et ganske fint hotel det her. Der er ingen gang. Og så er der et køkken med en kogeplade. Tænk med. Udmærket badeværelse. Og så udmærket en stor hotelværelse. Med en fin seng og alt muligt. Og fjernsyn. Men nej, her skal vi jo ikke være så længe jo. Nu skal vi ud og spise på noget brasiliansk restaurant i aften. Og det skulle være sådan noget buffet, som er vildt godt. Og de roser det til skyerne, fordi der er så meget forskelligt kød og dessert. Og vi kommer til at blive så fede i aften. Jeg glæder mig meget. Derfor er jeg sulten nu. Så det var det for i dag. Så må vi jo se, hvornår vi skal afsted i morgen. Så, dag 2 på Hamburg-tur. Og nu er vi lige kommet ud af parkeringskælder. Nu skal vi så ud til klubben. M1800 Tyskland. Og der er nogle af dem, der er klar. Så venter vi kun på det sidste. Der kommer en mere. Hvad fanden? Så er vi kommet afsted. I dag er det varmt. Det er meget varmt. Så er der pause, inden vi kører hen til klubben og mødes med alle de andre. Og så skal vi jo så ud på fællestur der også. Men nu holder vi lige pause her ved et eller andet slot og parkeringsplads. Og sure tyskere overalt. Og det var rækken af cykler på pause. Kæft, jeg er tørstig. Nu skal jeg snart have noget at drikke. Og noget at spise. Det bliver vældig. Og så tror jeg sgu mere eller mindre, vi er ved at ankomme til klubben nu. Den skulle gerne ligge derinde et eller andet sted. Tyske M1800 klub. Så det bliver spændende at se, hvor mange M1800 vi skal ud og køre nu her.
Jo, så kom vi sgu herned også. Det var fandme dejligt. Nu skal vi ud og køre her kl. 1. Så det bliver ganske udmærket. Vi kommer fandme mange cykler afsted. M1800. Og så er der grillfest. Hold kæft, jeg er ved at være sulten. Det bliver godt. Så ankom vi til klubhuset. M1800 i Tyskland. Og jeg har været rundt og kigget lidt på de motorcykler, der er her. Og hold kæft, de er fede. Og deres malerarbejde hernede, det er perfekt. Jeg har jo kun klistermærker på min jo. For jeg kender ikke nogen, der kan airbrush og omlakere og sådan noget. Så jeg har bare sat nogle klistermærker på. Men hernede, der er virkelig nogle maler, som er pissedygtige. Og dem synes jeg lige, vi skal prøve at se nu. Ja, nu skal vi så ud og køre, og han har grillet mig senere. Og det glæder mig lidt til, for jeg er ved at være sulten nu. Så kom vi endelig på tur sammen med den tyske afdeling af M1800. Det har vi sagt så mange gange nu, at det har mistet al betydning. Men ja, det her det er endelig turen, vi er ude på. Vi skal cirka køre 50 km. Så kommer vi ned til en eller anden strand, snakkede han om. Hvor vi så kan få en sodavand, lidt at drikke og noget at spise. Og så det er jo vældig. Den her tur, det er jo det, som hele Tysklandsturen den handlede om faktisk. At komme ned og køre med dem her nede i Tyskland. Så det er da lidt sjovt, det her. Lidt. Og vejret er sat med os. Hold da kæft, det er varmt. Jeg tror, det er 21 grader. Solskin, ikke har mange skyer. Og tør vejr. Det bedste i verden, faktisk. Så jeg har musik i ører, og så kører det bare. Første stop på turen her. Nu er det så tilbage igen. Nu har vi fået en lille is og en sodavand og noget. Så nu kan vi hjem og få noget mere at spise. Og her på vej tilbage er vi lige en tur i skoven. Den tyske skov. Der er Deutscher Wald. Tror jeg nok, det hedder.
Jeg må godt nok indrømme, at efter at have snakket med de tyskere her, der er mit tysk godt nok det mest rustne, jeg nu besidder at snakke. Det er satme ikke nemt at snakke tysk. Jeg har glemt alt næsten. Så at gøre sig forståeligt på tysk, det er ikke det nemmeste i verden. Det er godt nok ikke. Men igen, det skal jo nok læres. Skal lære at pludre tysk. Fordi i Tyskland er godt nok et sted, jeg har tænkt mig at køre en hel del mere der. Der er flot og lækkert at køre, og i forhold til Danmark, ja, så er det da, så er vejret også kun bedre. Så det må jeg lige øve mig i. Helt vildt faktisk. Men ja, nu går turen tilbage til klubhuset, hvor vi skal have noget at spise. Og så en fest i aften. Hjem og sove på hotellet. Og så er det jo bare retur til Danmark i morgen. Og nu på et andet hotel. Det er tredje og sidste dag, og nu skal vi hjem. Hjem hvad? Vi skal nok lige forbi Kiel og se en ubåd. Tror jeg. Håber. Men ja, sidste tur. Eller sidste dag på tur. Og så skal vi hjem. Jeg er også ved at være træt nu. Lidt træt. Så fik vi et nummer med. Sagt farvel til den tyske M1800R-klub. Så nu skal vi op på ubådssafari i Kiel og kigge på en ubåd der. Så det er næste stop. Så ankom vi til en ubåd. Tysk 2. verdenskrigs ubåd her i Kiel. Så ja, der har vi ubåden der. Og så holder vi bare pisse dårligt parkeret lige her. Men sådan er det jo. Det er der ikke noget at gøre ved. Her på den sidste del af turen. Inden det snart går hjemme igen. Og det er jo så slut på Hamburg-tur. Så nu er det bare hjemme til Horsens igen. Og det glæder jeg mig også lidt til. Men først skal jeg lige have noget at spise. Det er jeg nødt til.